Hvor er vi på vej hen? Jamen, vi startede i Lohals, så skal vi gå til Stengær. Jeg tror, det hedder etape 6. Det passer. 5, tror jeg. 5. Så små 29 kilometer. Ja. Sådan forholdsvis gråvejr, men der er der pletvis blå himmel. Det regner ikke. Endnu. Det skal det senere. Vejen er spærret. Men den går lige udenom, kan jeg godt se. Vi er ikke nemmere narre. Jeg var jo så. Ja. Dum. Der er ikke noget med nogen rettigheder på Mission Impossible. Dr. Pyskebusk, tænker jeg på. Jump. Lo altså der. Vi skal den vej der. Til Stengade. Man kan ikke se Langelandsbroen i dag. Og det her det er egentlig et nyt kamera, vi har fået. Så vi aner ikke, hvordan det kommer til at gå. Det gør noget rigtig skrammel der. Jeg elskede ellers det der lille rim, du fik med ind der. Jeg er bare... Du følte til det. Nå Søren, har du fået Gore-Tex-skoene på i dag? Jeg har nogle støvler på. Der er Gore-Tex i. Men jeg er ikke væddersned med. Nej. Nej, du bærer mig, kan jeg se. Er det bare... Eller så går vi en anden vej, du. Det kan vi da ikke. Vi kan gå over marken der. Kom tilbage, du. Jeg skal i hvert fald ikke stå her, det kan jeg da mærke. Så klarede vi jo den udfordring. Det var nemt. Ja. Gå ned, Søren. Og der er ræb. Øj, der er den meget fedt. Der er til en cykel. Nøj, det er bare så stejlt. Ej, det går lige. Vi har tabt. Vi har tabt chip igen. Det er faktisk svært at sige. Bum. Hvor den sidder den nu? Over på den der side, tror jeg. Det Der. er godt. Åh, det var godt. Ja, du er også lidt nævkat. Ja. Nej, jeg glemte bananer. Jeg har bananer. Apropos. Så er det første kaffepause her. Tis. McKinney-pigen går forrest her. Nej, jeg tænker, det er okay. Det er fint. Det er helt fint. Der kan bare stå nogle søstrenge. Det er det fint. Vi har haft ishakkerne med, isøkserne med. Så er vi landet ved en Øhavs kaffeplet. Øhavsstien. Står lige der sted. Så er der lige Stanley. Og Stanley kop. Tup. Velkommen. Tak. Skål. Har vi det godt, Søren? Vi har det godt. Vi har det godt. Henvises til stranden. Hvordan er det, du løber, du? Jeg griber dig! Og hvis vi snubler hen ad vejen... Bum. Vi har fundet en bænk. En Mucci Grande bænk. Der er lige... Det er en 4-personers bænk. Er den 4 personer, så skal Ja, man det er sætte tæt. Ej, det er godt okay. lade sig gøre. Det er okay. Ja, ja. Tis. Så skal vi i skoven.
Og Chip siger der stadigvæk. Jep, Ej, den er fin, den bro der. Den er også ret ny, hva'? Har noget af det. Noget af det. Der er lidt rådent. Og det er ikke kun dig, der er det. Nej. Chip. Så har Fløgehoved derhenne. Han har tabt Chip. Så nu går vi tilbage igen. Helt ærligt. Det er Chip! Der var Chip. Så et par 100 meter forkert. Det var bare en lille omvej. Ja, Rescue Patrol! sådan her. Den er altså lige der. Sidder den godt? Så sidder han igen. Han ser også helt overrasket ud. Ja. Helt bange nu faktisk. Jeg er meget chokeret over, at vi glemte ham. Det var der nu, han tror aldrig, han blev fundet igen. Nej. Jeg troede heller aldrig, han blev fundet igen. Her i 2 pus. Vi går over igen. Der er fedtet her. Det er ikke så galt. Nej, faktisk ikke. Ui! Der var et skilt. Så blev det snacktid. Bliver det her vores frokoststed, Søren? Det kunne godt tænkes. Ja. Det kunne det godt. Den har vist ligget med rystet, hva'? Nej, hvor var det godt. Nej. Skihul i det. Skål. Dagens ret til Kenny, det bliver mexican-stylet stew med ris. Søren han får en bøf goulash med kartoffel. Kartoffelmos. Jeg tror, det var stykker. Det er det selvfølgelig ikke. Okay. Og du griser med det. Jeg griser med det. Jeg ved ikke om det er fordi jeg prøver for meget væske i, men de er sådan lige små nok de poser her fra Food Force, synes jeg. Men Velbekomme. Og hjemmekogt vand. hjemmekogt vand. Ukogt vand. Ja. Til kaffen. Det har vi drukket op nemlig. Hvad er dommen? Jamen altså, det er jo den samme kritik, som vi har snakket af lidt tidligere, eller snakket om lidt tidligere med, det er jo lidt svært at finde ud af med dem her, hvor meget vand der skal i. Og når man synes, der er kommet nok vand i, så kan de godt være svære at lukke poserne. Tydeligt bevis lige her. Lille grisbas. Men smagen er faktisk god. Det smager okay. virkelig godt. For mig er der den perfekte mængde varme i sådan en her. Nogle af de andre, jeg har fået, de var lidt bedre, men den går da fint. Og det her, det er bare... Det var gulas med kartoffelmos. Og jeg tror, mexicansk inspireret. Style stew. Ja. Stuvning med ris. Smagen er god. Ja. Det var spisepausen. Det er godt nok hårdt at komme i gang igen, synes jeg. Det er frygteligt. Så går vi via syg på. Næste sted, vi skal hen til, det er Trankær. Baby, jeg vil med dig syde på. Det er omkring. Det skal du også. Ja. Nå, bakke. Tid igen. Tis. Så har vi fundet en af de famøse kaffepletter. En gang til. Det havde været et rigtig godt sted til enten en frokostpause, eller om ikke andet så en kaffepause. Det er mega fedt, de sætter sådan noget op. Men det er altså ikke ret lang tid siden, vi holdt pause sidst. Nej. Så jeg tænker, at vi bare går videre. Afstirsdag. Nej, det er altså fint. Efter kaffepletten, så blev det asfaltvej. Men altså, det er jo det første stykke asfalt, vi reelt har gået på den her tur. Ja. Og vi er over halvvejs. Ja, det er faktisk meget fint. Det er faktisk okay, Og man ikke? kan gå i rabatten. Man kan gå i rabat, hvis man er Søren. Det er bedre. Jeg tror, jeg har en ny god nyhed til dig, Søren. Jamen, bare kom med den alligevel. Det er jo en grusvej. Nej, Er det ikke fedt? til dig og mig. Ja, mest til dig. Hvad vil du? Går du den anden vej? Nej, jeg skal den her vej. Det regner. Det regner. Oppe på taget, der ikke er der. Det regner i hvert fald nede. På os.
Og så blev det Tranekær. Det lover da ikke for godt, det her var, Søren. Lover det godt igen nu, Søren? Det gør det. Det lover jeg dig. Det lover du mig. Det lover jeg dig. Det er fandme godt. Skal vi kigge på, om man går her? Du skal bare kigge på mig. Kravl under. Hold op. Hvis vi nu kommer ud igennem her. Nej, min jakke. Røg den af. Nej. Vi kommer igennem her. Kom bare du. Det er sgu da nemt for dig at sige. Chip er der. Vi kommer ind på stien her igen. Og tilbage på lidt asfaltvej. Slangen stak af. Det var heldigvis et meget kort stykke på asfalt. Så går vi offroad igen. Der har vi Tranekær Slot. Og se den fine lille jordhul der herhenne. Ej, hvor hyggeligt. Går den i en bakke? Jeg tror, det er et hobbithjem. Det ligner det da. Så regner det igen. Og Kendi vil have en jakke på. Den vej er den rigtige vej. Så går vi den vej. Stien er væk. Hvad gør vi nu? Og den der. Nu ryger jeg med, tror jeg. Nej. Tag ind i skolen nu. Ja, vind nu bare. Det er dig næste gang. Ja. Op til den. Ja. Og jeg tror, at fart, det er... Du er fart. Nej, Chip! Han landede godt. Hej, Chip. Så er vi nået til Stengade Skanse. Og så er vi snart hen ved Ønslægerbøen. Så er vi nået til Ønslægerbøen, hvor det siges, at nationalsangen den er skrevet. Er den fin? Peter Ingemann, han har kørt på scooter her. Bonusinfo. Nu ved jeg godt, man skal passe på med at jinx det. Men jeg tror faktisk ikke, vi er gået forkert endnu i den her tur. Der var lige ham der. Bare lige Chipmanden der. en rescue mission. Der holder vores lift. Nej. Der holder vores lift. Så slutter etape 5, tror jeg det er, af Øhavnstien. Det tror jeg, du blev enig med dig selv om, det var. Og så starter vi her på et andet tidspunkt på etape 6. Er Chap egentlig stadigvæk med? Eller Chip? Chip er med. Han havde en god tur. Men han er stadig stiv og skræk. Hvor langt har vi gået? Vi har gået lige over 30. 30,4. 30,4. Ja. Så. Tak for denne gang.